Oh! Holy shit! Oh my god, man! Trophy opnået, the legend, det var sindssygt godt! What's up, boys? Og velkommen til UFC 2. En lille smule baggrund omkring UFC og konsoller. Jeg spiller det på PlayStation 4 lige nu. Jeg spillede det en del for et par spil siden. Jeg tror ikke, jeg spillede det sidst eller det sidste igen. Men spillet før det spillede jeg rigtig meget. Jeg har sprunget en generation eller to år, hvor jeg ikke rigtig har rørt det. Men nu er jeg kommet lidt tilbage ind i det. Synes, det er mega grineren. Og her søger vi efter et spil. Jeg har taget alle vægtklasser, fordi så får man sådan en bonus, hvis man bare slår alle vægtklasser til, når man søger. Selvom jeg personligt synes, at heavyweight-klassen er langt den sjoveste. Men whatever, vi søger bare i alle vægtklasser, får en bonus, og så finder vi forhåbentlig en modstander hurtigere. Og som I kan se, yes sir, vi finder en modstander rigtig hurtigt. Det er welterweight, hvilket faktisk er omkring min vægt i virkeligheden. Og i og med, at jeg ikke har øvet det nye her så meget, fordi at jeg ikke rigtig har spillet det, så går vi efter nogen, der har et rigtig stærkt stand-up game, fordi det er det, jeg er bedst til. Det er simpelthen at slå. Fordi det er det, jeg kan finde ud af. Jeg øvede mig først lige i går sammen med en kammerat. Vi sad bare og chillede lidt, spillede lidt mod hinanden, og så blev det sådan lidt competitive. Okay, lad os gå online og se, hvor godt vi klarer den. Jeg tabte de første 5 kampe i streg, tror jeg. 4 kampe i streg i hvert fald tabte jeg. Og så begyndte jeg sådan at få lidt styr på online metaet, hvordan folk spillede og hvad man skulle passe på. Så småt. Og jeg begyndte sådan at huske mange af de gamle ting, fordi det minder stadigvæk noget om de gamle spil. Og jeg skal simpelthen kæmpe mod Bruce Lee, sådan. Og så vandt jeg faktisk 2 eller 3 streg. Så jeg tror, jeg er en kamp fra at komme tæt på at få en title-kamp, som det hedder. Jo flere kampe man vinder online, så får man vist nok mulighed for at få sådan en title-kamp, og hvis du vinder den, så rykker du en division op. Så det er ligesom det, vi jagter lige nu. Og han er simpelthen Bruce Lee, som jo må være en købt karakter. I kan se, vores stamina er oppe i højre hjørne. Det er vores, og Bruce Lee's, det er selvfølgelig også venstre. Jo mindre stamina og energi man har, jo nemmere er man at knock out. Bruce Lee, you're getting fucked up. Au, au. Se der. Der bliver jeg rocket, fordi jeg havde ikke noget stamina, når man bliver ramt. Uden stamina, så gør det ondt. Uff. Ligesom Bruce Lee, han også finder ud af her, hvis ikke du har noget energi. Bruce Lee getting knocked the fuck out, I'm just saying. Hvis man ikke har noget energi, så skal man stoppe med at slå. Og så skal man være defensiv. Ellers så bliver man altså bare rykket rundt hurtigt. Det var det, der var lige ved at ske for mig, da jeg fik det spark i hovedet, men han kunne ikke lige klare sådan en 3-slag. Shit. Holy fuck, man. Holy fuck, man. Damn, son. Getting fucking wrecked so hard. Nå, fedt. Jamen, jeg tror faktisk, jeg har vundet 3 eller 4 i streg nu. Nu er jeg contender til championshipet. Hvad sådan det vil sige? Jeg ved om det så, hvis jeg vinder en til, så er jeg champion. Eller skal jeg vinde den her, og så en til? Jeg er ikke helt sikker. Det kan godt være, at jeg skal vinde den her contender match. Og så hvis jeg gør det, så skal jeg have en championship match. Og hvis jeg vinder den, så rykker jeg en division op. Men det er selvfølgelig også det begynder division, jeg er i. Og fred være med det, jeg er også begynder. Så det er fair nok. Altså, det var en sjov kamp, har jeg faktisk lyst til at sige, selvom det var en hurtig kamp, men det er altid sjovt, når man vinder jo. Det her, det bruger jeg til gengæld rigtig tit i spillet, det der med session failed, når man leder efter en opponent, og så det bare sejler. Da jeg spillede i går, der tror jeg, jeg søgte efter... Jeg skulle ind i 5... Ej, jeg skulle ind i 4 spil cirka, der failede, før jeg fandt det, der virkede. Hvilket var lidt nederen. Bantamvægt, det er nogle bitte nogen. Vi skal bare have en med strong stand-up game. Ham der, han er 94. 21-1, slap af, mand. Syg record, han har i virkeligheden 21-1-0. Sygt nok. Jeg ser faktisk også lidt UFC i virkeligheden. Uden for spillet også. Jeg så det rigtig meget i gamle dage. Dengang, jeg så faktisk Mirko Krokop, hvis nogen kender ham, en legende inden for det, som sparker meget.
Han lavede sådan nogle vanvittige headkicks. Og så fulgte jeg også Brock Lesnars karriere, ham den kæmpe store wrestler, som også var UFC fighter i et stykke tid. Ham fulgte jeg også. Men ellers så jeg det meget, dengang Brock Lesnar var champion, Frank Mir var. Og så blev Cain Velasquez champ, og Junior Dos Santos blev champ. Og så kom Alistair Overeem ind i billedet, og jeg kan ikke helt huske, hvordan det endte. Men derefter der stoppede jeg med at se det. Og nu er det sådan et eller andet, det heavyweight division, jeg snakker om forresten. Eller super heavyweight, kan jeg ikke huske, om det hedder. Og nu er det sådan et eller andet, der hedder Mikrochik, eller Mikrochik, eller sådan et eller andet russer, eller sådan noget, der er champ. Ham kender jeg slet ikke, men han skulle vist slå rimelig hårdt. Nå, match number 2. Det skal man be crazy. Så det er nogle hurtige bitte gutter det her, hvis det er bantam vægt. All right. Hello, sir. Synkron. I love it. Big swing and a miss by Almeida. Oof. Ow, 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 ow. Okay, det er for sindssygt så meget forsinkelse der er på det der. Når først man har brugt knæet, så kan man bare ikke noget i lang tid. Det skal jeg også lige passe på med. Okay. Der, dobbelt combo og ind i kroppen. Han fik nogen der. Jeg har ikke noget energi, nu skal jeg lige passe på. Jeg skal lige recover her. Nej, hvad skal der her? Nej, jeg kommer altid til at blokke kroppen. Okay, jeg skal lige blokke højt, i stedet for at blokke mod kroppen hele tiden. Okay, vi kører lidt frem og tilbage på hovedet og kroppen her. Der fik jeg ham igen. Nu skal han eddermame til at passe på ham der. He's getting fucked up, brother. Gå på ham. Ja tak, it's over. Han skal holde styr på sin energy, ellers så bliver man fucked up. Det var igen, da han havde lav energi. Han ramte mig en gang, tror jeg, og så gik han all in og begyndte bare at slå helt vildt. Og så da han ikke havde noget energy, der fik han den bare. Se, da han slår et par gange der. Ej, det var sgu mig. Jeg har slet ikke styr på, hvad der sker. Men han slog, lige før det, der slog han mig et par gange, og så mistede han al sin energy, og så blev han bare fucked up. Bang. Så får han lige en til der, hvorfor ikke? Og lige en til der, som dog ikke helt rammer. Cool, man. Yeah. Men hvad siger vi så her? Så hvad vil det sige, om 2 point rykker jeg op i en ny division, eller hvad? Cool. Så er det sgu da bare med at spille den sidste her. Hvis jeg får et win nu, så skulle jeg gerne rykke op i den sidste. Which is super cool. Jeg håber vi får en heavyweight fight her til sidst. Jeg har faktisk ikke prøvet at slås som kvinde endnu. Det kunne også være meget sjovt at prøve. 12k online alligevel, det er sgu et spil, der stadigvæk bliver spillet ivrigt. Det er meget fedt. Nå, kom så. Sidste fight. I need a win. I need to rank up in the division. Men det synes jeg, jeg har vundet 2 nu, og jeg vandt i hvert fald 2
til sidst, da jeg spillede med min kammerat. Så det er 4 i streg, jeg har vundet. Så fortjener jeg sgu også at rykke op. Men det er også meget godt, jeg har vundet 4 i streg. Man skal jo ligesom vinde lidt, når man taber de første 4. Så jeg er egentlig bare 4-4, tror jeg. Jeg mødte eddermem også nogle vanvittige nogen i går. Det var sådan nogle... Det var sådan helt åndssvagt. Det var sådan nogle, de lavede sådan nogle kombinationer, sådan nogle krop, hoved, krop, så man havde slet ikke styr på, hvor man skulle blokke hende, og lige snart man bare, de counterpunchede bare gang på gang, og det var helt, jeg havde det virkelig. Men man lærer af det. Jeg mødte også en, der var virkelig god til at bruge det der, hvor han sådan læner sig tilbage, så læner han sig sådan tilbage, sådan at man lige nøjagtigt ikke rammer hans ansigt, og så læner han sig frem igen, og så får man bare en båd. Det var han også sindssygt god til at bruge. Det kunne godt se ud, som om vi havnede i den samme fælde her, hvor den sådan bliver ved med at vente på et eller andet spil, der ikke rigtig fungerer. But I got a plan. I got a motherfucking plan. I got a motherfucking plan. Det vi gør nu, det er, at vi lader være med at search right away. Og så er der virkelig noget, der hedder straw weight, når det er women's sugerørsvægt simpelthen. Vi venter lige et par sekunder, og så søger vi, og så regner vi med, at vi ikke ryger ind i sådan et lortespil igen. Eller hvad? Waiting to transition to game. Det er som om, når der står det, så går det rigtig langsomt, og så kommer man aldrig ind. Det er så en af de ting, jeg synes er træls. Jeg kan ikke rigtig finde ud af, om det er min forbindelse, eller om det er den andens, eller om det er spillet, serverne, whatever. Men det gør den tit, det her. Jeg hader det virkelig. I hate it so much. Og så er det som, der, nu kom den. Cool. Lightweight. Men det er ikke bare ham der Aldo spiller jeg med, da jeg spillede mod min kammerat i går, der spillede jeg ham her. Han slår kraftedende hårdt, mand. Han slår fucking hårdt. Not only do higher level move upgrades to more base damage, also give attribute bonus on equip. Når det er ultimate team, det er sådan noget karriere mode. Tror jeg. Hold L2 to touch gloves. Det er virkelig farligt at gøre. Der er virkelig så mange, der lader som om de vil touch gloves, og så løber de bare ind med sådan en flyvende knæ. Okay, McGregor. God gamle McGregor. I'll take it. Kom bare, McGregor. Conor McGregor. Kom bare. Vi touched the gloves. Begge to. Kom så. Jeg får eddermame taget imod nogle spark her, det skal jeg lige passe på. For sindssygt, mand. Shit, der kom ind mod hovedet. Det var lidt svært at gætte, hvor man skal blokke hende. Han går også kroppen hver gang. Der fik jeg et par slag ind mod kroppen. Jeg er træt nu, Jeg skal lige passe på her. Ej, han får mange slag ind mod kroppen. Jeg er godt nok... Det skal jeg passe lidt på med. Ej, nej, den sad den der. Puh,
Jeg synes, han har lidt mere styr på det, end jeg har ham her. Jeg føler, han har noget mere styr på det, end jeg har ham her. Det er noget lort, mand. Ej, nej, nej, så blokker jeg mod kroppen, han ved det godt. Der fik han altså nogle... Nej. Det er en tæt kamp, det her. En tæt kamp. Fuck, han har ramt nogle store ting. Jeg tror ærligt talt, det var godt, jeg blev reddet af klokken her sidste gang, fordi at... Damn. Jeg er virkelig koncentreret lige nu. Kan man nok også mærke, når jeg siger så meget, så er det fordi, jeg er meget koncentreret. God kamp. Nej, jeg har set det der headkick. Really threw a lot of power to that uppercut but missed. Big straight by McGregor. Headkick. We go inside the numbers. Total strikes landed so far in this fight. Jose Aldo attacking the body. Absolutely. Wow, nu skal jeg lige passe på min stamina her. Another vicious liver kick. The huge head kick is blocked. Aldo with a solid front kick to the body. Ej, jeg skal ind og have fat i kroppen først. Good kick. Ej, jeg synes, jeg får mange ind i kroppen lige nu. Bom. Men han ved det godt, hver gang jeg kommer ind. Der fik jeg en god ind på hovedet. Jeg skal lige passe på mit energy her. Ej, nej, den sad godt, den der. Ja, sgu da. Au. Okay, det er en vanvittig tæt kamp, det her. Au. Vi er godt nok bare kicking frenzy her. Head kick. Aldo with a good right kick to the body. Again with a front kick to the body. Der, jeg troede lige jeg fik et head kick. There he goes, turning side kick. Ej, nej, jeg får nogen lige nu. Looking for a body shot. Han bliver ved med os. Okay, shit, det er en tæt kamp. Sorry, jeg ikke siger så meget lige nu, men det er fordi, jeg er simpelthen så koncentreret. Jeg tror, jeg ligner en mongol i hovedet. Det er simpelthen fordi, den er så tæt, den kamp her. Virkelig god kamp. Jeg tror, det er den bedste kamp, jeg har spillet, efter jeg smidte UFC 2 i min PlayStation. Kæft, mand. Jeg tror, jeg virkelig ligner en idiot i hovedet, når jeg koncentrerer mig så meget. Men den er virkelig tæt. Ja, touch gloves, det er helt sikkert. Det er en mega god kamp. Jeg skal bare lige... Ah,
Han sniger nogle gode body spark ind. Ej, det var tæt på, at han lige fik et ordentligt fucking knee. Ej, nej, nej, jeg får mange til kroppen, det er helt åndssvagt. Jeg får altså selv virkelig mange slag til kroppen her. Headkick. Og i kroppen. Damn. Jeg kunne have udnyttet det der. He did a nice job blocking the head kick. Aldo with a tee. Past the midway. Åh, det var tæt på. But Gregor with a good right kick to the midsection. And he looks for the takedown. Nu begynder han at lave takedowns lige pludselig. Er han desperat eller hvad? De der knæ der, de rammer ingent. Jo, der ramte de. Okay, godt nok. Han kommer også til at tage all kinds of punishment her. Vi skal afslutte den her fucking kamp nu. Jeg skal afslutte den her lortekamp nu. Så er det fandme over. Så er det over. Så er det altså over. Nu er det... Ej, nej, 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 nej. Den må jeg vinde den her. Jeg må vinde den, fordi jeg er mest aggressiv og får flest slag ind. Flest slag er jeg faktisk ikke sikker på, men jeg vil mene, det er mig, der er den mest aggressiv. Jeg er ret sikker på, at de bedømmer også på, hvem der går meget frem. Det gør man i hvert fald i virkeligheden. Hvem der sådan styrer kampen og går meget frem. Han lavede ikke andet end at bakke tilbage her til sidst. Når det er en championship kamp selvfølgelig, så er der 5 runder. Og oh, my bad, det troede kun, der var 3. Det sagde de også lige der. We begin the... Au, the championship rounds. Det havde jeg helt se, som jeg jagter ham. Jeg jagter ham jo for sindssygt. Jeg jagter ham for sindssygt. Og så jeg lukker ham bare inden alt hvad jeg kan, mand. Og han bliver bare ved med at back the fuck up. Nu skal jeg måske også lige passe lidt på. Nej. Nu skal jeg lige tage passe lidt på her. Shit, mand.
Nej, siden hvornår begyndte han at tage over nu? Hvad sker der? Han får simpelthen så mange på hovedet, det fatter mig slet ikke. Altså, jeg får da også nogen. Altså, han laver ikke andet end at gå tilbage, mand. Ej, det var en tæt kamp, mand. Det er en vanvittig kamp, det her. I'm just saying. Vanvittig kamp, mand. Det er en vanvittig kamp, det her, mand. Det er for sindssygt, vi stadigvæk står på jorden, mand. Eller står på benene. Au. Oh, du skal tage passe på nu, buddy. Må se, som han bare bliver ved med at gå fucking tilbage, mand. Kæft. Det skal jeg altså passe på, de der fucking headcakes, han laver. Siger også Conor McGregor, han begynder at føle uret nu, fordi at det er så. Jeg tror så helt sikkert, at jeg, den her, den vinder jeg på decision. Det må jeg gøre. Men prøv at se, han bliver bare ved med at gå tilbage, mand. Han er så defensiv. Han venter bare på counterkick hele tiden, mand. Og jeg går så ind i den. Hver gang. Ej, og endnu en til Buddy. Åh, shit, mand. Han rammer de der store der. Shit, mand. Okay, jeg synes absolut ikke, jeg har haft den sidste runde her. På nogen måde. Hold da kæft, mand. Den sidste runde, den tror jeg faktisk, han har vundet. Jeg er kommet helt fra den her til sidst. Ej, nej, igen. Nej! Det er fucking løgn, mand! Seriøst, mand, der er ingen tid tilbage. Holy shit! Oh my god, man! Trophy opnået, the legend, det var sindssygt gang. Fuck. Det var en vanvittig kamp, det her, mand. Den sidste runde, den havde han, og jeg fortjente næsten at blive knocket ud til sidst. Men jeg fatter heller ikke, at han ikke blev knocket ud i de tidlige runder. Au.
Jeg synes, det var helt sindssygt. I runde 3 og 4, tror jeg, det var så mange gange, jeg var inde og havde fat i ham. Men de der kicks der, bang. Hold da kæft, mand. Dem fik jeg mange af. Men han fik virkelig også mange. Jeg tabte den sidste runde, men jeg tror, jeg vandt 2., 3., 4. Det tror jeg. Puh. Ladies and gentlemen, after 5 rounds, we go to the judges' scorecards for a decision. All 3 judges score this contest 48-47. Uff, den er tæt. En runde. Yes, man. Vigtigt. Fucking vigtigt. Så rykker jeg sgu op. I den nye division, hvor er det vigtigt, og hvor er det stort øjeblik, altså. Og også bare perfekt, at jeg rykker op på sådan en kamp her. Helt lyst til at skrive til ham, der er der et eller andet vanvittig god kamp. Vanvittig god kamp, mand. Det er bare sådan noget helt specielt, sådan et spil som det her kan. Den intensitet og spænding, det kan give. Det er det, der er så godt ved sådan nogle spil her. Det er... Fuck, det er sindssygt, mand. Så nu er jeg i anden division. Nå, så fortsætter jeg så som champion, okay. Og så hvis jeg taber en kamp, så mister jeg champion-status, og så får jeg nok ikke så mange point for at vinde længere, eller et eller andet i den stil. Det er sgu meget cool. Hvem ramte egentlig mest? Ja, vi fik en knockdown hver. Han ramte faktisk flere gange. Og ramte med højere procent. Eller hvad? Nej, okay, total strikes, der ramte jeg faktisk flere gange. Ja. Kæmpe store kamp. Kæmpe var det fedt, og tak fordi I så med. Vi ses i den næste video.